Goddag alle sammen. Det er Nikolaj fra Lupinvej-podcasten igen. Så skal vi lige kigge på endnu et spil, og det er Atari 50 The Anniversary Celebration Collection. Vi snakkede lidt om det på den seneste afsnit af Lupinvej-podcasten, og jeg tænkte, at jeg vil lige vise bare lige nogle enkelte scenarier, hvis man kan kalde det sådan, af spillet. Jeg vil næsten ikke gøre det for meget, fordi at det er ligesom en museumsoplevelse, og det er lidt øv, hvis man bare viser hele museumsoplevelsen. Så jeg vil allerede starte med at sige, at hvis min mening betyder noget for jer, så vil jeg sige, gå ud og køb Atari 50 The Anniversary Celebration med det samme, og få en interessant digital museumsoplevelse om en af spilhistoriens største spilproducenter. Så lad os lige gå ind i det, fordi at det er svært at forklare, hvordan det er sat op, fordi det er ikke sat op som en, hvad skal man sige, et klassisk spil, hvor det bare er, her er spillet, og så har de lavet en remaster, og så kan du gå ind og måske lige se nogle ekstra bonus ting. Der er så meget i det her spil. Eller rettere sagt, i den her kollektion af spil. Så hvis man ser her fra starten af, så er der alle de her forskellige dele, som det er delt op i. Så du kan enten gå ind her, så får du den her fantastiske timeline af alt, der skete for, eller det meste af det, der skete for Atari fra 70'erne og op til en gang i 80'erne. Eller hvis du bare vil ind og spille spillene, trykker du firkant, går du ind i Game Library, og så er der de her første, skal man sige, spil, som de lige viser, og det er deres, de nye spil, som er blevet udviklet og produceret til samlingen. Og det er spil, som tager udgangspunkt i nogle af de spil, der var dengang, og så har de lavet ligesom en ny udgave af det. Så for eksempel Breakout er en af de klassiske. Men lad os prøve at sige Recently Played. Centipede. Fantastisk spil. Stadigvæk en af mine yndlings Atari-spil nogensinde. Spillede det meget, da jeg var lille. Fik næsten tår i øjnene, da jeg kunne spille det igen. Bare masser af spil. Og lad os se her. Sort by Gear. Så du kan faktisk gå way, way back. Spil Pong, hvis man har lyst til det. Spille The Original Breakout, hvis man har lyst til det. Confidential. Som jeg forstår det, så er der nogle af de her, det er sådan nogle spil, du skal unlock. Hvordan det lige fungerer, det ved jeg ikke helt, men det er ting, du kan unlocke. Altså man kan se, at der hvor du står, det ligner sådan en lille stick figure, hvor der er fire, så det er potentielt et 4-player spil. Der er nogle af de spil, der er med, som de er fuldt fungerende, men selve den kode, der eksisterede af selve spillet, fordi det er jo de her gamle, hvad hedder det, PC-dele, som spillet ligesom blev printet ind på. Så det, der er nogle af dem, som er, de er ikke broken, men der mangler og dele af spillene. Det er heller ikke alle spil, som fra Atari nogensinde lavet, der er med. For eksempel, jeg var sådan, er E.T. spillet med? Fordi E.T. er jo sådan ligesom infamøst for at være en af verdens dårligste spil. Det er desværre ikke med, og det har noget at gøre med, hvad hedder det, ophavsretsrettighederne og alle de der ting, og sikkert Steven Spielberg vil sikkert have rigtig meget, mange penge. Men i stedet for, at går ind i et spil, så tænker jeg, at vi lige prøver bare Arcade Origin. Fordi det er sjovt bare lige at se, hvordan det her det er sat op. Og jeg håber, at det her det bliver en ny standard i forhold til, hvordan man laver sådan den her type kollektioner og de her digitale museumsoplevelser, altså i forhold til spil. Fordi det er det der med, at det skal både være det skal være curated ordentligt, fordi der er meget crap i den her verden af stof, som du sikkert også kunne have taget med.
og der vil være ting, som der vil være folk, der vil sådan, nej, hvorfor er den her ting ikke med, og hvorfor er den her ting ikke? Den måde, de har curated ting på i det her spil, i den her kollektion, er bare, som jeg sagde i podcasten, det er bare super smart. Det er en genial måde at lave de her, hvad hedder det, og hvad man kalder dem? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det har et bestemt ord. Basically, at du håndterer spillene på en bestemt måde. Du gemmer spillene. Jeg kan ikke huske, hvad det kommer til at huske, hvad det er. Men her, der kan du gå ind og kigge på Computer Space, som er den allerførste arcade-maskine. Prøv at se de der knapper. Og den farve der. Står der 25 cent. Rotate right. Og så skal I prøve at se her. Some reason I'm looking through the San Jose Mercury in the just random stuff section for sale. Og de har alle de her interviews med OG udviklere. World's first video game Computer Space. No price, just call. I'm like, wow, I'm pretty interested in this. So I called the guy. I said, so you got a Computer Space? Yeah. He goes, yeah. First game ever. Okay, great. What color is it? And he goes, well, what color do you want? I'm like, wow, this is getting very interesting, because who has a whole bunch of Computer Spaces, and who would know that they came in all these different colors? He goes, I've got a yellow, a solid blue, game preservation. Blue, and metal flake. Det var det ord, jeg ledte efter. And he goes, a whole bunch of other. Det er vigtigt, at vi. Okay, great. Want to come up and see him. Får lov til at gemme alle de her spil, der nu kommer og har været der og så videre, for historiske årsager. Halfway between, you know, the Bay Area and Sacramento. Og den måde at få det leveret ud på nu, det er, jeg føler mig på en eller anden måde enormt privilegeret at få det leveret på den her måde, som Digital Eclipse har lavet det på. Så det her, der kan du gå ind og kigge på Alcorns business card. Og sjov nok, Atari har aldrig heddet, ikke altid, Atari. De hed Syzygy til at starte med. Og der står også en forklaring på et tidspunkt omkring, hvorfor de ændrede navnet og så videre. Men prøv at se her. Prøv at se, hvor sejt det er der. Så nu kommer vi op i 72, og så er der det her, de her optagelser af Nolan Bushnell fra 73. Og jeg var bare sådan, damn, 73. Der snakkede vi allerede om computerspil. Og der er noget med den måde, billederne er på. Det får mig bare til at tænke sådan, jeg er vokset op i slut 80'erne og 90'erne, så jeg har altid kun set ting, der blev snakket om omkring computerspil, som at jeg var med farver og så videre. Så det der med at kunne komme tilbage og se. Ej nej, det er helt tilbage i 70'erne. Well, I'd say 30 years to pretty much the present. The arcade has been relegated to the back rooms and the side streets and generally been an unsavory type of place. What we want to do is bring the amusement game to age. If we can give it a new zip and a pizzazz, it's going to be financially successful as well as I think. Og det er så sjovt, at Nolan Bushnell, han har været i sådan slut 20'erne her, og han ligner en eller anden 70'erne. Nej, ikke 70'erne, i 40'erne. Technology has resulted in the birth of a new breed of amusement games. And Nolan game. Bushnell is the man handing out the cigars. Prøv at se alle de smukke pongmaskiner, der står der. Computer Space and Pong, and believes that they and others like them will move the pinball industry out of America's bus stations and bowling alleys and into the space age. In 1971, Bushnell invented Computer Space, but sold production rights to Nutting Associates of Mountain View, California, for royalties based on the number of games sold. It proved a good deal for both parties. Sales already exceed 1,500 machines. Computer Space, like Pong, sells for around $1,000 and is played on the screen of a standard television set. $1,000 in 1973, jeg ved ikke, hvor meget det er i forhold til inflation.
men det lyder dyrt. Controls the rocket ship which is trying to shoot down enemy flying saucers while avoiding their missiles. If the player scores more hits than the enemy saucers, he gets one free play. Så jeg voksede aldrig op med Atari derhjemme. Det var, vi havde Amiga og så PC. Så den måde, jeg fik adgang til Atari-spil, det var nogle af de arcade-haller, der var i København. Eller haller. Områder, hvor de engang imellem havde en maskine stående. Og jeg kan bare huske, at jeg spillede bare Centipede, fordi det var det, jeg kunne finde ud af. Jeg kunne ikke finde ud af nogen af de andre, stort set. Og det der sjove ved den her kollektion, det er jo det sådan, jamen du... Det er jo selvfølgelig lavet til folk, som har en eller anden form for forbindelse til Atari-spillene, men for mig der er det mere også det der med, at det er super unikt indblik i computerspilshistorien, og den er vigtig, og det er, igen, jeg kan ikke sige det på andre måder, jeg har ikke fundet andre måder at kunne forklare det på, det her det er bare den smarteste måde at præsentere den her æra at spille på, som er både super informativ, men det er også underholdende at interagere med. It's something that the research and development really was done many years ago, and now it's cheap enough that with PC boards and integrated circuits, we can use that technology to our advantage. The basic electronic unit of Bushnell's games is the integrated circuit. Each of these small chips is capable of storing large amounts of information. Large amounts of information. The program for a game is determined by specific combinations of these units to form a PC or printed circuit board. Oh, det er smukt. The printed circuit board then tells the TV screen what to... Nå, vi skal ikke vise for meget. Og så er der lidt quotes, og her så kan du gå ind lige og kigge på, hvordan en... Det er sådan en 3D-modellering af, hvordan en, pongmaskine så ud. Nops, to nops, op og ned, og ikke mere. Og igen, lidt, interview-stuff. Jeg tror, de har Al Alcorn her, der var, creative Pong. Right? Well, it didn't say innovative arcade games. It didn't say innovative video. Det er så fedt, de har fået fat i alle de her. Og det er bare, det er så vigtigt, at man får interviewet dem, fordi det er sådan, der er mange af dem, der ikke er her længere. Altså sådan, mange af dem er døde for, ja, både for nylig, men også for lang tid siden, ikke? Så det der med at få adgang til deres, deres minder og deres holdninger og oplevelser af, hvordan det var. Og både arbejde for Atari, men også hvordan det var at arbejde i den tid. Det er pis vigtigt. So you do that and you get the ball at one speed and you put pat. Og så er der også de her, de har sådan nogle rimelig flotte high-res ting fra de forskellige spil, og det er alt fra manualer til game design dokumenter til sådan salgs guides og så videre. Og bare billeder af udviklere og så videre, og det... Happy face in your waiting room. Så hvis du var læge og måske lige havde brug for en pongmaskine, så børnene ikke ved, at det gik amok. Prøv at se alt det her. Det er skønt. Det er 70'erne, så det er en anden tid. Så det er gacha. Jeg vil bare væk, skriger hun. Og jeg er sådan, åh nej. Og så de der underlige controls, der var lavet som bryster. Og sådan, åh for helvede. Åh, den tid. Det er bare sådan, at jeg kan sidde og bare vise alle de der. Prøv at se, hvor flot det er. Det er bare billeder. Homeporn. Jamen, det er smukt. Der var en af dem, jeg gerne ville finde. Jeg ser, om jeg kan finde den. Der er så meget info. Altså, det er helt sindssygt. Den her. Did they do drugs at Atari? Det er... Ja,
Det er den, det er den vigtigste video omkring Atari's history. You will hear stories of hot tubs in the lobby and drug use in the office. And I'm here to tell you that none of that happened in my department. We started smoking pot. Todd Fry, han er underholdende at høre på. Sorry, Rob. I and some other person who occasionally shared an office with me for 5 years at Atari, however that freaking worked, we would just fire up right in the office. It's like, who knows why? It's like, this is like, it's illegal. It's like, it wasn't even a sense of privilege. It was just mindlessness. I worked in a satellite office. I started in 1977, which was still pretty early. It was only 18 months since the 2600 came out. But there was no hot tub in the lobby of the office that I went to. There was no drug use in Atari, though I don't doubt that it was over where Howard and Todd Fry were working. Drugs were consumed at Atari by all kinds of people at all levels of management, from the bottom to the top and all over engineering. Not everybody did drugs, but some people did, and some people enjoyed them, and some people abused them, and some people went to the hospital on them. And, but by and large, drugs were relatively nominal. Relatively normal. Drugs, you know, there was a lot of marijuana, and it would participated a lot in brainstorming. So we had the way of, you know, trying to incorporate drugs into our productivity model. I went home and I smoked a joint, a little bit of cocaine and a little bit of psilocybin in it. And I was sitting there, I was about half gone when I realized, oh, you could do that. And it's like, I put it out and I went and I wrote a page of notes. And my design for that kernel was exactly what it ended up shipping. It was like, it was a tremendous amount of effort, actually, to get everything organized. Åh, det er skønt. Skal vi lige prøve et breakout? Igen, som man kan se, så det er emulator af alle spillene. Hvad hedder det? På forskellige områder. Og de kan være, nogle af dem kan være lidt besværlige at starte, er nok, hvad min oplevelse har været. Fordi det er sådan, hvilken knap skal man trykke på? Så nu har jeg sat et eller andet i gang. Player 2. Serve. Og jeg er selvfølgelig rigtig dårlig til det her spil. Jeg har aldrig været god til Breakout. Plus det er forholdsvis svært på en controller at styre serven dernede. Dyb. Åh, skønt. Så der er et breakout, hvis du gerne vil spille det. Skal vi lige prøve 2022-udgaven af Breakout. Så kan man lige se, hvordan hvordan man ved, at det her det er et nyt spil, der er en how-to-play-sektion. Der er også en hurtig mode her i. Og hvis jeg klarer det, så kan I få the enjoyment at se, hvordan et moderne Atari-spil ser ud. Kom derop. Ja. Det er der, vi vil have den op. Kom nu derop. For fanden. Så det har altid været min ting med Breakout, der altså sådan, det der med at få ramt på de sidste blokke, er altid bare sådan en fucking pain in the ass.
comes up. Damn it. Shit. Oop. Hey. Tank skip. Time barrier breached. Ball bonus. Og så nu går det ellers bare i gang. Og det der, så der, når der begynder at komme sådan flere balls, der bliver introduceret, det der, min hjerne, den bare kan ikke følge med. I suck. Ja, jeg bør ikke at se på min elendige, at hvor dårlig jeg er til det. Og så, ja, Lunar Lander er der også. Igen, fantastisk art, der blev lavet dengang. Missile Command. Hvis man kan huske i Terminator 2, så stod jeg og spiller Missile Command. Igen, altså, det er fantastisk kollektion af spil. Så Centerby, det kan jeg sådan nogenlunde finde ud af. Jeg tror, jeg spillede en weird DOS-udgave af det her spil, som min, ret sikker på, min onkel fik fat i en gang i 90'erne, fordi han arbejdede ude i hvad hedder det, Navia nu, som var statens luftfartssikkerhed. Så de havde noget af det sådan det første sådan hurtige internet i Danmark. Så han downloadede alle mulige spil til os, shareware-udgaver af Doom og så videre. Som han selvfølgelig ikke måtte bruge deres internet til, men hey. Nice, han gjorde det. Og igen, altså, jeg vil ikke vise hele kollektionen, fordi at, igen, det ødelægger lidt... Det ødelægger lidt oplevelsen. Så tror jeg bare, at jeg vil sige, at please overvej at købe det, fordi det er vigtigt, at man... Og Foo Fight, det var også et godt spil. Det er vigtigt, at vi sender det signal om, at de her spil skal... Hvad hedder det? Gemmes og vises frem på gode, gode måder. Så jeg tror bare, vi efterlader den der. Og nu kommer vi op i 90'erne, og så er der altså bare Atari Lynx. Mm-hmm. Der er også Lynx-spil med i, og der er også Jaguar-spil, bare sådan, damn. Men ja, vi slukker den her, og så vil jeg bare sige tak, fordi I stadig ser med. Det er dejligt, tak fordi I lytter med til vores podcast. Gerne overvej at trykke på subscribe-knappen, giv os et like på her på YouTube, det hjælper os rigtig meget med at komme lidt længere ud. Så indtil næste gang, så er mit navn Nikolaj Fogh Jensen, og I ser en video-thing-afsnit fra Lupinvej-podcasten. Og vi ses! Hej!